Velkommen til denne introduktionsvideo om historie på AVO-niveau på VUC. På almen voksenuddannelse er faget historie nu blevet et kernefag. Faget afsluttes med en eksamen på D-niveau. Faget beskæftiger sig i første række med dansk historie helt tilbage fra vikingetiden og så op til i dag. Vi arbejder således med de brede linjer i dansk historie, men går også i dybden med udvalgte perioder og emner. Nogle af de perioder, vi ser på, er middelalderen, renæssancen, enevælden, oplysningstiden med landbrugreformerne, kampen om grundloven, industrialiseringen, krisen i 1930'erne, Danmark under besættelsen og den kolde krig. Derudover arbejder vi med kildekritik og lokalhistorie. I forbindelse med undervisningen er der en del læsestof, men det er overkommeligt. De nye e-bøger gør undervisningen endnu mere interessant og mere nærværende. Historie er et spændende fag, og det giver en god baggrund for at forstå meget af det, der sker i dag. Man bliver også mere bevidst om, hvad der skrives i medierne om de forskellige begivenheder. Historie giver viden, oplevelser og forståelse. Så velkommen.